Get on ready with me in Danish. Oh my god, my tongue is green. Så er vi jo på dansk. Det er virkelig sjældent, at jeg taler dansk i mine videoer, så jeg er ret spændt på, hvordan reaktionerne bliver. Jeg tænker, at det er et perfekt tidspunkt at fortælle om min oplevelse fra i går. Så min kæreste Hoja og jeg var på vej hjem, og vi steg ind i toget. Og så kigger jeg til højre, og der er sådan 3 piger, der kigger på os og kigger væk, og så kigger på os igen. Vi valgte så at gå ind i den anden togvogn og sætte os der, og efter noget tid, så kom de så ind i den samme togvogn. Og der kan jeg høre, at de siger sådan nogle ting som: ej, det er hende. Men ligner det ikke dem? Ej, det er helt sikkert hende. Og jeg blev så genert, da jeg hørte det. Men jeg gider jo heller ikke bare antage, at folk ved, hvem jeg er, fordi jeg jo obviously forstår dansk, så hørte jeg bare, at de snakkede om nogen, de synes, de kunne genkende. Der går noget tid, og vi skal af på den station, vi nu skal af på, og i det vi går mod udgangen, hører jeg en af pigerne råbe: nej, nej! Efter vi stod af toget, kiggede jeg mod det vindue, de sad ved, og der kunne jeg se, at 2 af dem kiggede på os. Og der indså jeg så, okay, det er 100% os, de talte om. Jeg synes bare, det var her cute, men det var også lidt akavet, fordi sådan, jeg kan ikke bare sige: hey, er det mig, du snakker om? Jeg ville vildt gerne have sagt hej til dem. Jeg kiggede faktisk ned under hele togturen, og jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle gøre. Min fod sover.